Goddag alle sammen. Lad mig starte med at rise nogle ting op for jer. Jeg har opbygget en sund forretning her, og jeg har skabt arbejde til alle jer. Men som I ved, er tiderne imod os. Bankerne har smækket pengekassen i, og over østpå kan de producere det samme som jer. Ganske vist i en dårligere kvalitet, men til gengæld til en brøkdel af lønnen. Politikerne er imod os. De insisterer på, at vi skal betale skat hvert år. Men det værste er, at fagforeningerne er imod os. Dem, der skulle være jeres venner, det er nødt til at stoppe. Vi kan ikke have fælles løsninger og medarbejderindflydelser og kageklubber her på fabrikken. Det er bedst for jer, at I lærer at stå på egne ben. Det er sundt for moralen. Jeg har ingen fagforening, og jeg har klaret mig selv, lige siden jeg overtog virksomheden efter min far. Tag nu og sig farvel til fagforeningen, så I ikke lulles ind i sikkerhedsnet og fællesskab. Det er slet ikke noget problem, når I tænker jer om. For hvad har fagforeningen nogensinde gjort for jer? Løn. Hvad? Det er jo tillidsmanden, der forhandler løn for os. Ja, det siger vel sig selv. Men udover lønnen, hvad har fagforeningen så nogensinde gjort for jer? Seks ugers ferie. Ferie? Ja, naturligvis. Men udover løn og ferie, hvad har fagforeningen så nogensinde gjort for jer? Gode uddannelser. Ja, det er meget godt alt sammen. Når vi ser bort fra løn, ferie, gode uddannelser, så kan I ikke komme på mere, som fagforeningen har gjort for jer. Frokostpauser. Løn under barsel. Barsel mig her og barsel mig der. Tænk jer om. Ret til efteruddannelse. Og pension. Det er jo da lige godt utroligt, det her. Følg nu lige min tankegang. Når vi ser bort fra løn, ferie, gode uddannelser, barsel, ret til efteruddannelse og pension. Hvad har fagforeningen så nogensinde gjort for jer? Overarbejdsbetaling. Tag jer nu sammen i gammeldags. Løn, ferie, gode uddannelser, barsel, efteruddannelse, pension, overarbejdsbetaling. Det er alt sammen meget godt, men tænk jer nu om. Hvad tror I så, fagforeningen kommer til at gøre for jer i fremtiden?